Din by, min by, vores kommune. Hej, jeg hedder Benjamin Eriksen og er 39 år gammel og er født og opvokset i Korsør. Jeg har tre dejlige drenge, Rasmus, Christian og Oliver på 14, 12 og 6 år. Jeg har beskæftiget mig med politik i cirka 9 år, og jeg elsker frivillighedsarbejde. Der føler jeg, at jeg kan gøre en forskel. Jeg har været meget med i Dansk Flygtningehjælp og er gjort til lokal ambassadør. Skleroseforeningen, det er min store interesse, det er der, jeg har mit hjerte. Der har jeg de sidste 4 år stået som koordinator for byttepengeindsamlingen, hvor pengene går ubeskåret til Skleroseforeningen. Og det gør virkelig en stor forskel, da det er forskning i det, og der er en forfærdelig sygdom. Vi skal blive meget bedre til at udnytte vores kommune, vores by. Vi skal udnytte hvert hjørne af den. Vi har sådan et unikt sted, og det skal bruges. Vi skal have fattige investorer, der vil smide store penge i vores kommune. Vi kan bruge det til vandland, til sommerland, til en færge, hvor der kan være event med musik og restaurationer og udlejning af lokaler. Vi har så mange muligheder i hele vores store kommune, og det er bare med at udnytte dem. Det er vigtigt, at vi får gang i vores kommune, men det er også vigtigt, at vi kigger ind og ser på os selv. At vi husker at tænke os om, at vi stopper op og nyder stjernerne og månen og solen. At vi husker hinanden og dem, vi har kært. Man skal huske, at livet er en fantastisk gave, og at det er et eventyr, og at livet er en bog, man selv skriver. En stemme på mig er en stemme på dig selv, og derfor vil jeg bede dig om at sætte dit kryds på mig, Benjamin Eriksen, til kommunevalget. Jeg vil kæmpe dine, mine og vores sager. God vind herfra. Hej.